startede folk, der var lyst til at starte et eller andet. Og så for lidt mere styr på det, så har man lavet sådan nogle teams. Til at udvikle det, så man har forskellige teams, der kan tage sig af de forskellige ting. Måske skal jeg starte med at introducere Gnome, det er en brugerflade. For lige at alle er up to date her. Det ser sådan her ud. Det kan I ikke se på dansk her. Jeg prøver lige at mirror en gang. Ja, sådan der. Yes. Den ser sådan der ud. Så det er noget, det er Gnome 3, der kører her. Og Gnome-projektet, hele det, det går ud på, det er simpelthen at sige, okay, vi tager Linux, og så smider vi det på desktops, og så laver vi en brugerflade, ligesom Windows og Mac, som folk kan bruge til at lave alle deres produktive arbejde. Og så har vi nogle etiske høje standpunkter, og så har vi også nogle værdier, som vi ligesom sætter for os, når vi udvikler det her brugerflademiljø. Og det er så det her med, at jeg er med til at udvikle det her brugerflademiljø i min fritid. Og det er noget, der bliver gjort i nogle forskellige teams. Så man har for eksempel engagement-teamet, det er sådan noget marketing og reklame. Der sidder jeg og laver nogle videoer. Så har vi design-team. De sidder og sætter design-guidelines og hvilken retning skal de forskellige apps blive udviklet i. Og hvordan skal brugerfladen se ud. Og så har vi også de her applikationsteams, som er teams, der består af små hold programmører, nogle gange kun en enkelt del programmører, nogle gange et hold af altså 4 stykker, nogle gange 12. Og der er jeg så med i det her, den her chat-applikation, der hedder Live, som jeg udvikler. Og er med til at udvikle. Den ser sådan her ud. Og det er en IRC-klient i en forsimplet størrelse, som vi laver der. Så jeg vil lige starte med at tage et kig på desktop, fordi desktop har udviklet sig lidt. Gnome er snart. Gnome er 20 år gammel, det her fødselsdag her den 17. august. Kan det være? Jo. Der er gået rigtig lang tid, og der er sket rigtig mange ting. Tilbage i 80'erne, der fandt man på det her WIMP. Nu kan jeg ikke huske, hvad det står for. Window Icon Mouse Pointer. Exactly. Window Icon Mouse Pointer. Yes. Hvilket er alt det her med, at du har vinduer og menuer og ikoner. Og det er noget, som jeg ligesom har været igennem, hovedmålet, hvad man styrer desktops på igennem rigtig lang tid indtil i dag. Men der er så også kommet en række nye innovationer til, som gør, at ting vi ser på brugerfladerne i dag, de ikke rigtig ligner det, som de gjorde dengang i 90'erne. For eksempel så har du bærbare, der gør sådan der. Og du har bærbare, der gør sådan der. Du har computer, der har, det er lidt svært at se, men der ligger sådan en tegnepind siden af der. Og du har også nogle, der ser sådan der ud nu. Så der er lidt af hvert ting. Jeg har ikke den der store faste stationære form heller engang. Og der er kommet mere til end bare en mus og keyboard. Så spørgsmålet er, hvordan kan man ligesom få lavet en brugerflade, der ligesom kan understøtte de forskellige interaktionsmetoder, og samtidig stadigvæk er god til mus og tastatur samtidig. På Linux har vi sådan nogle forskellige brugerflader. Jeg har puttet et par stykker op her. Vi har Unity, Mate og KDE, Gnome og LXDE og Elementary. Og det projekt, jeg så snakker lidt om, det er Gnome. Nogle af dem har mange år på banen, nogle af dem er lidt nyere, nogle af dem er projekter, der er kommet ud af andre projekter. Så på den måde, så er det ikke så simpelt som at give din liste her. Det er mere, at der er en lang historie med, hvorfor det ene blev lavet, det andet blev lavet. Men nu er der en masse forskellige muligheder, som man kan vælge. Og de har jo alle sammen hver deres filosofier og værdier i forhold til, hvordan de kan udvikles. Så det her, det er Gnome tilbage i 1998. Der så det sådan her ud. Og siden da, så er der så sket lidt mere. Der var jeg kun så gammel her, så jeg kan desværre ikke sige så meget om,
hvordan og hvorledes det gik til dengang. Nu ser det sådan her ud. Jeg har været med i Gnome siden 3.4, hvilket er 4 år siden. Hvor at, det nu hedder Gnome 3, hvor vi så før det var Gnome 1. Så nu har brugerfladen ændret sig lidt fra at være det traditionelle. Hold op, det er en stor bus med det der. Jeg er sikker på, at det ikke er en drone. Nå, ja, det. Så er det meget nødvendig tid, det må man sige. Men brugerfladen har ændret sig drastisk nu. Og nu har vi også, for ligesom at kunne akkommodere for alle de her forskellige nye teknologier, der er. Det her, det er et billede af det overview, jeg også vil sige før. Så hvad er Gnome egentlig som projekt? Det er et projekt, man ligesom kan dele op i tre forskellige ting. Den har brugerfladen herovre til højre, som bliver udviklet. Så har vi appene, der ligger herovre til venstre, som bliver udviklet. Og så har vi stacken nedenunder. En masse ting, som man ikke normalt ser som bruger, eller medmindre man har specielt behov, så er det libraries og accessibility osv. Og, så videre. Og alle de her forskellige ting, det er jo... Jeg ved ikke, om vi lige kan gøre med det her. Jeg er bare en lang vej nu. Ja, det er ikke... Er der nogen, der har en pose eller et eller andet andet? Det var sgu ikke sødt her. Men jeg skal ikke tage din trøje af. Jeg har her en lille trøje. Kom her lige. Det kan jeg altså gøre, altså. Jeg tror, det er svært, det her. Det er en meget stor flue. Det var det. Forsøg at gøre. Du kan godt mærke det. Jeg er lidt bortført over det her. Det må give lykke eller et eller andet. Hvordan læser jeg den herinde igen? Så, ja. Alright. Men jeg tænkte, at jeg skulle gå igennem en høj tidslinje, for at I ligesom får en idé om, hvordan det er udviklet. Så tilbage i 1999 blev Gnome startet. Det blev startet som et modspil til KDE, der dengang brugte et toolkit, der var under en proprietær licens, og så er det Gnome, hvor man meget sådan, det hele skal være frit. Og så startede Gnome 1 simpelthen og tager en masse mennesker til. Så er der efter siden da er kommet en masse teknologier til, som ligesom er blevet spyttet ud af Gnome, og ligesom er blevet deres egen store projekter også. For, hvad skal man sige, når du laver en brugerflade, så er der jo meget. Hvis du gerne vil have en bestemt ting implementeret, så er det tit, at du bliver nødt til at gå ned i de nedre dele af hele Linux-stacken for ligesom at arbejde med noget der og gøre det bedre. Så i GStreamer ligger under Gnome paraply. Accessibility Frameworket har der været en del contributions til på Gnome side for ligesom at kunne understøtte det på brugerfladen. I 2002 kom Gnome 2, Desktop Environment ud. I 2003 der havde vi så et af de første usability studies lavet af Sun Microsystems dengang, der begyndte at påpege det der med at have 7 uger, man kan vælge imellem. Det kan godt være, at det forvirrer mere, end det skal til gang. Og så har man simpelthen skiftet drastisk retning der. 2004 spyttede Network Manager i gang, som nu er et af de managers, der håndterer meget store dele af netværk på mange distributioner nu. Og Pulse Audio er også et projekt, som startede af tidligere Gnome contributors til projektet. I 2005 fik vi G-Object Introspection, som giver mulighed for at integrere med JavaScript, Python, C-Sharp og andre sprog. 2006
startede D-Bus, som er det her messaging system, der nu er blevet standard at bruge til at kommunikere med software på Linux. Og det var også samme år med, hvor Tracker-projektet startede, hvor vi har det her system-wide search. 2007 startede GeoClue, som er geolokation service. Og 2011 der kom nogle tre, så i et forsøg, som blev kom ud af en beslutning om, at man gerne ville have nyt frisk udsigende og ny vej, man ligesom ville gå, der var mere veldefineret. 2012 startede Wayland, som er, hvor GNOME har været en af de første, der ligesom har været med til at adopte det. Der hvor vi er på vej hen lige nu, det er sådan noget som Continuous Live Building, hvor at, vi er i gang med at bygge GNOME-stacken på ARM, så man ligesom kan komme ned på embedded. Og er der nye teknologi også sprunget ud her i 2016, så som Flatpak app-distribution og Builder. Så det er det der ligesom er det helt store omdrejningspunkt lige nu, det er at gøre udvikleren oplevelsen federe. Fordi nu har man nu skal tooling ligesom også kunne følge med det som der allerede eksisterer, hvis man kommer som softwareudvikler fra Windows eller Mac, så er der jo Visual Studio eller Xcode, så at have tilsvarende IDE, som man kan benytte og bygge sandboxede applikationer i, det er noget, der så bliver gået hen imod. Så vil jeg give nogle eksempler. Jeg har her Continuous RM Support, hvor det bliver brugt henne. Et af de nye firmaer, der lige nu har fokus på det, som bruger GNOME-teknologi, det er Endless, der laver de her computer her til den tredje verden, der er baseret på RM, som kører Linux ind i, og som er meget billig, men så til gengæld kan fungere for eksempel med Composite, så man ikke behøver at købe en ekstern skærm, man kan slutte det til sit billedrørstikkel. Der er også andre projekter, såsom de her små kreditkort størrelse computer, der hedder Euma 68, som også kører RM, hvor ideen var, at man ligesom kunne tage sin computer med i lommen og smide den ind i en ekstern housing, og så har du en bærbar, og så har du en stationær, men du har altid din computer med dig. Og så er det andet, det er simpelthen bare pøl for lave penge. Flatpak er en teknologi, der prøver at fokusere på det her med sandboxede applikationer, som man også kender det fra blandt andet Android, hvor du har en applikation, der kører, og så er den compilet i et miljø, hvor at, du kan garantere, at de biblioteker, du ligesom har brugt nedenunder, de er både det samme, når du sidder og compiler det som udvikler, men også når brugeren så i sidste ende kører det. Og det fungerer ved, at Flatpak laver de her runtimes, som er separate miljøer fra selve OS'et. Så det laver ligesom sådan en separation. Og så den måde, man kommunikerer med OS'et på, det er igennem portaler, der gør, at du for eksempel kan spørge om tilladelse, må jeg bruge det her webcam nu, må jeg spille lyd gennem højtalerne nu, frem for at applikationen af by default kan lytte til mikrofonen, lytte til og alle de her andre privacy-problematiske ting. Billeder er så den del, der ligesom skal samle det her over i et. Det er oprindeligt startet som en slags kickstarter, hvor der blev indsamlet penge til ligesom at udvikle det her miljø. Og Christian der har sidenhen fået det som fuldtidsjob at sidde og arbejde og udvikle billeder. Det her det er et screenshot, jeg tror her i dag, og hvordan billedet ser ud lige nu. Den her version af billedet, den kører inde i en flatpak, så det vil sige, at den er inde i et sandboxet miljø. Hvilket betyder, at den er meget nem at distribuere, lige meget hvilken distribution du er på. Og så har den så fået capabilities til
selv at kompilere programmer ind i deres egne sandboxede miljøer og køre det. Så jeg har eksempelvis billeder åbent her lige nu. Og Polaris, som jeg kører her, det er sådan set et sandboxet program, som jeg har kompileret ved at trykke navnet heroppe. Så den måde, det ligesom er sat op på, det er, at man har de her runtimes her. Vi prøver at gå her for at give en idé. For eksempel så kan man kompilere den mod master, eller GNOME 3.22, GNOME 3.20. Det behøver ikke kun være GNOME-platform. Altså, hvis du laver en KDE-applikation, så kunne du forestille dig det samme, at du kompilerer mod en KDE-platform, eller en distributionsspecifik platform. Og når du så gør det, så har du mulighed for at lade billeder og håndtere kompilation for dig. Det foregår så i sådan en build pipeline, og der kan jeg så se, at du har startet det. Så det er billeder, og det, så er det ligesom meningen, at de to de skal være så godt interkonnektet, at du kan udvikle applikationer meget nemmere til Linux nu, uden at bekymre dig om, hvordan du får det ud til brugerne, fordi det er nu blevet så simpelt, at du kan distribuere et bundle, eller du kan distribuere det, der hedder en Flatpak ref-fil, som altid pointerer mod den nyeste version af det, du har, og sørger for at downloade det. Hvad skal man sige, long term, så er det så ideen, at billeder ligesom også bygger en bro hen mod det her RIM, live building. Så du har din IDE kørende på din laptop, og du så kan slutte en tablet til, og så ligesom bygge og debugge på tabletten fra din laptop. Vi er en gruppe af mennesker, der arbejder på meget forskellige ting. Ud fra set kan man jo godt få ideen af, at GNOME er en... Det er jo en organisation i den forstand, at vi er organiseret i nogle forskellige teams, men jeg aner ikke, hvad de andre teams nødvendigvis laver. Det er jo meget drevet på, hvad man selv har lyst til at lave, og man så går ind og laver det, og så får man ligesom lige pludselig en eller anden rolle, fordi at man har lavet det her i stykke tid. Der er et formelt billede om bag, hvad skal man sige, en formel organisation, som gør, at de kan tage imod donationer osv. Det bliver så brugt til hackfest og sådan noget, hvilket betyder, at man kan sidde og tage til et eller andet sted i Madrid og lige mødes en gang med dem. Fordi udover det, så foregår det hele sådan set bare på chat. På noget IRC eller Matrix. Hvis man kommer fra den del, og så er det sådan set den måde, man kommunikerer med resten af community på. Vi har en readme, hvor vi selvfølgelig lægger information op og deler det, men ellers så, altså den måde, jeg startede med at ind i det her GNOME, det var simpelthen, at jeg sad på en af de her kanaler og sad og lærte lidt og chattede lidt, og så lige pludselig så bliver man røget ind i det ene og det andet. Nu sidder jeg og laver videoer og ned i den der chat, og sådan lidt af hver. Så jeg har nogle andre eksempler på nogle folk, jeg nu er blevet bekendt med. Jeg har Alexander deroppe, han koordinerer det franske oversættelsesteam. Benjamin der, han har arrangeret Guadec i Karlsruhe sidste år. Katharina der, hun arbejder på dokumentation, og Dave, han arbejder på en webcam app, der hedder Cheese, den ser sådan der ud. Og den måde, man ligesom holder det hele samlet så, når alle de bare sidder og arbejder på, you know, i deres egen fritid, og sidder og arbejder nogle timer ad gangen her og der, det er, at man så har en schedule, som man følger. Så vi har hver 6. måned et absolut tidspunkt, hvor der ligesom bliver udgivet en ny version af GNOME, og det er alle med på, så det er sådan, du har frit slag i de første 5 måneder, hvor du kan lave, hvad du har lyst til på den app, du lige arbejder på, eller det team, du ligesom er med i. Og så kommer du ligesom mod den 6. måned hernede,
Og så begynder der at komme de her freezes, det vil sige, vi fortæller alle programmørerne, okay, nu bliver vi nødt til at stoppe med at have nye features osv., fordi nu bliver vi nødt til at, at have dokumentationsholdet ind og rent faktisk dokumentere, hvad det er, jeg lavet. Og nu begynder vi også at have brug for, at der er nogen, der ligesom oversætter alle de nye strenge, der er i appsene. Og vi har brug for, at der er nogen fra marketing, der begynder at tage nogle screenshots, så hvis I ændrer alt for meget på det nu, så er det sådan lidt et problem, ikke? Og derudover så giver det også mulighed for ligesom at koordinere sådan så, at den sidste måned bliver til bugfixing og sørge for, at alting er okay, uden at du introducerer noget nyt, der så lige pludselig breaker alt det andet. Og så i slutningen af det kommer der så et nyt release, og så starter det helt forfra igen med, at du har 5 måneder med udvikling. Så altså, udover at Gnome selvfølgelig har nogle værdier, som de ligesom sørger for at have sådan, og det er sådan på et meget overfladisk måde, så er mange af projekterne individuelt kørt og har deres egne roadmaps, og det er ikke nødvendigvis bestemt fra en eller anden overordnet, hvad det er, der sker i de individuelle projekter. Så man har også mulighed for at hvad skal man sige, være meget fri i forhold til det. Så har jeg nogle eksempler på, hvad jeg selv har lavet. Jeg har været med til at lave de her release-videoer, som sagt. Så har jeg været med til, jeg har haft sådan et Google Summer of Code internship, hvor jeg arbejder på den her chat-applikation og programmerer en hel del. Noget status compression og sådan nogle ting til den her ISE-klient. Og så har jeg arbejdet på Wikien og gjort det lidt flottere. Jeg har sådan en meget ikke-programmør rolle i Gnome normalt. Altså udover det internship, jeg havde, så sidder jeg mere og laver design. Så der er rigtig mange forskellige ting, man også kan lave, uden at man nødvendigvis programmerer, hvis man mere har lyst til det. Så her har jeg et eksempel, hvor jeg har lavet nogle videoer. Der sidder jeg derhjemme og har en bærbar, hvor jeg kan optage i High DPI. Så greenscreener jeg det inde i Blender på min anden skærm her. Og så kan jeg animere det sammen med en masse videoer. Så der er både noget videoredigering ind over, og der er noget optagelser osv. Og så koordinerer det så sammen med en, der hedder Karen fra vores marketingteam, som lægger stemme til videoerne, fordi hendes mand er lydingeniør. Så det kan de lige fikse, og så sender de det tilbage til mig fra New York, og så får jeg den, og så smider jeg det sammen med videoen, og så bliver det til en ting, der ryger ud på YouTube. Så har jeg et eksempel på noget applikationskoding. Her har jeg taget et screenshot af Gnomes Git repository lige nu, hvor jeg arbejder med en, der hedder Kunar, som har været intern for os her i Google Summer of Code. Hvor han blandt andet har arbejdet på noget search til vores DSD-klient, og det er den, der ser sådan her ud her. I det workflow, der er det meget tit sådan noget med, at du har Boxilla, som er vores bug reporting tool, hvor man ligesom har en oversigt over alle de små fejl, der er, og brugere, der går ind og siger, ah, det her det virker ikke, og så tilføjer man så patches, efter man har fundet ud af, hvad fejlen er, og så kan man ligesom review dem og kigge dem igen. Og det kan man eksempelvis gøre med billeder. Jeg kan prøve lige at vise et eksempel på det. En af de ting, som vi kigger på lige nu, det er faktisk at gå over til jeg har godt nok ikke internet herude, men ellers gå over til GitLab. Sådan så at vores workflow bliver lidt mere GitHub-agtigt. Fordi lige nu så er det baseret på Boxilla, som godt kan føles lidt af gammeldags. Det er også det Firefox bruger. Det er jo helt fint, men det er meget power user orienteret, ikke så godt, hvis man gerne vil have nogle nye folk ind og nogle nye udviklere. Så gør jeg det. Men så har jeg også lavet noget merchandise design, så det er noget, jeg har lavet i Inkscape, alt fra sokker til t-shirts osv. Og så været med på Sullivan på de store konferencer, Fostin er et billede herfra.
nogle andre developer tools, der er meget sjovt at lege rundt med, hvis I har nogle Gnome-apps installeret på jeres computer, det er GDK-inspektoren her, der gør, at man kan inspicere sit vindue. Det er sådan lidt, eller hvis I kender det fra web development, så er det lidt inspireret af det. Man kan vælge et bestemt element, man gerne vil inspicere, og så kan man skrive noget CSS. Nu skal jeg bare et eller andet. Og så ændre tingene så live, så man kan sidde og debugge en masse ting på den måde, som er i GDK toolkittet. Til slut så vil jeg lige lave lidt gratis reklame for Open Source Aalborg. Vi har sådan en gruppe inde på Facebook, hvor at man kan finde alt muligt gøjl omkring open source software. Vi er et par gutter, der mødes hver 14. dag, og så sidder man enten og nørkler med sine egne projekter, eller hvis man har lyst til at nørkle med Gnome, eller nørkle med et af de andre open source projekter, de store af dem, så kan man også tage derhen og gøre det. Så det kan jeg helt klart anbefale, og jeg kan også smide link til dem af jer, der er interesseret. Men ja. Hvis jeg har nogle spørgsmål, så må jeg jo fyre mig af. Jeg kan jo prøve at se, om jeg kan besvare dem. Yes. Mm-hmm. Jeg prøver at tage det andet så. Jeg nu har talt lidt med dem. Jeg brugte Gnome 2 for over 10 år siden. Ja. Tror jeg. Har I nogen sådan statistik på, hvor mange brugere der er, om det sådan er. Om det er sådan noget, der er fladet ud, om det er sådan dykken, eller om det er stigende antal brugere, eller? Ikke umiddelbart. Altså, vi har, da jeg udgiver den der video hver halve år, der har vi 120.000 views på de der videoer der. Ja. Det siger jo selvfølgelig ikke noget om, hvor mange brugere vi har. Altså, vi er ved at gå over til, at Fedora bruger Gnome som deres default, og til næste release, der kommer Unity, med Ubuntu, og skifter Unity til Gnome også. Så der forventer vi, at der kommer en hel del brugere ud af det også. Og så er der selvfølgelig alle de mindre distributioner, som ligger oven i det. Vi laver ikke umiddelbart noget statistik på det. Vi har også nogle tal fra Gnome.org, hvor mange besøger hjemmesiden. Altså, også i og med, at vi indtil nu, inden før, hvis man siger Flatpak, der har det jo altid været, vi har lavet nogle zip-filer, eller nogle tarballs med det, vi har lavet, ikke? Med al vores kode, kildekoden, og så er der nogen, der har snuppet det, og så laver vi en diskussion ud af det, ikke? Og så hvis man siger, statistikkerne, det er så, de ligger jo nok mere over på distributørens side, end det gør på vores. Så det bliver brugt i alle mulige sjove sammenhænge, så det er. Det er lidt svært at sige. Du ved en anden grund, det her, du siger med test og box. Hvor meget er der noget automatisk test på det? Vi har en de her continuous server, som kontinuerligt bygger images, live images, og som man så kan downloade og teste. Vi mangler lige pt. Et form for QA-hold, altså nogen, som ligesom kan tage de her images, og lave noget testing af det inden. Indtil nu så har det været meget op til distributørerne, altså dem der pakker tingene til de forskellige distributioner, Ubuntu og Fedora osv., de sender også op file-rapporter op til os, hvis der er et eller andet galt, når de pakker dem. Så der har det fungeret på den måde hele tiden. Men nu når vi har Flatpak, så er det jo også noget, vi begynder at kigge på, om vi kan få noget her quality assurance internt i projektet selv. Jeg har lavet sådan en guide, skulle man altså være interesseret, for vi sidder jo og jeg har jo ikke forbindelse. skulle man være interesseret, eller se om jeg kan finde et billede af det til videre, hvor man ligesom kan vælge
Så vi udvalgte, fordi der er så mange forskellige projekter i Gnome, der ligesom ligger underordnet i det. Så har vi lavet sådan en liste, hvor der ligesom, det her er et gode sted at starte, hvis man synes, det er sjovere at have det på en Google Maps-klon, eller synes, det er sjovere at have det på en musikafspiller eller noget af den stil. Så er der nogle forskellige projekter, man kan gå i gang med der. Og så har vi så skrevet, hvad er det for nogle personer, man ligesom skal kontakte, fordi der er ikke et centralt telefonopkald, man kan lave og så få noget support. Det er sådan mere gå på den her ISE-kanal, og så hive lige fat i ham her, fordi det er ham, der sidder og skriver noget kodehister her til det her projekt. Og sådan noget. Så. Det kører meget ligesom mange projekter på GitHub også gør, men det ligger bare i sin egen, hvis man kan sige. Under sit eget domæne i sit eget. Jeg var her til konferencen Guadec 2017 i Manchester, og det kan jeg også helt vildt meget af. Det er meget sjovt at komme der, også bare for at få en idé om alle de ting, der foregår i projektet. Så der kan man lige møde med 200-300 mennesker og lære nogle folk at kende face to face og så videre. Men ja, ellers så, hvis I ikke har flere spørgsmål, så kan vi lukke den af her. Tak fordi I havde været med.